Men lige kørt over. Ja. Han springer henover ham. Vi drikker. Viggo, kom nu og leg. Vi legede lige så godt. Er den gamle ved at være udkørt, eller hvad? Det er sjovt. Kvik giver ikke lyd. Jamen, det er sjovt, fordi Viggo han plejer altså heller ikke at gø. Ja, altså, Det er da fordi, han synes, det er det er bedst. længe siden, jeg har hørt ham gø på den måde der. Jeg kender vejene her. Ja. Gå. Åh! Hold da. Sikke en energi. Dygtig. Var I gode? Nå, de har det da sgu også. Det er en ganske udmærket måde, de lige sådan får kraft af på hinanden der.